Hej og velkommen til David taler ud. Hvad dag er det i dag? Lørdag den. Det er lørdag den 24. november. Ja. Der er en måned til juleaften. Hvis det bliver jul i år. Fordi som alle ved, så går jorden under den 21. december. Hvad tror du helt præcis, der kommer til at ske den 21. december? Jamen, jeg ved det ikke helt, fordi at... Om det, du har nogle... Du kan starte med at fortælle om de her ting, vi har diskuteret, som det ikke er. Vi kan snakke om, hvad der ikke sker. Altså, Norden bliver ikke ramt af en komet, fordi det er urealistisk, det vil vi have vidst allerede. Så det er ikke det, der sker. Det kan vi udelukke med næsten 100% sikkerhed, vil jeg tro. Det er heller ikke vulkaner eller jordskælv eller sådan nogle ting, det tror jeg ikke. Det ville ikke være vildt nok. Ja, vulkaner kunne man sige, men det ville heller ikke, du ville vide. Det kunne være, at det var Grønlandspumpen, der går i stå, og så går det stærkt, så eskalerer det, og der sætter jeg mit bet på Grønlandspumpen går i stykker, eller at der ikke sker noget, og at folks mentalitet og sjælelige bevidsthed bliver øget voldsomt. Hvordan skulle det ske lige pludselig? Det ved jeg ikke, men vi går ind i en ny tidsregning jo, så det kan være, at der ligesom er noget. Det står jo, ifølge nogen gør vi jo. Ifølge sådan noget med stjernetegn og sådan noget, så går vi fra fiskens tegn, som vi har været i 2000 år, til vandmændens tegn. Det er rigtigt. Okay. Det er vist rigtigt nok, tror jeg. Hvordan fungerer det? Det fungerer bare, at så det skaber nogle overordnede ting for mennesker, eller et eller andet generelt, sådan med, hvad det er, der styrer os sådan ovenfra i kæmpe eller andet, jeg ved det ikke. Men i hvert fald, så har det været fisken, og fisken den er sådan præget af spiritualitet og religion og sådan noget, ikke? Når man ser på det på sådan en plan, og det har der været de sidste 2000 år. Det har været ja, men der har været hissigt meget af det. Og nu vandmandens overordnet, det er sådan noget med fællesskab og samarbejde og sådan nogle ting. Så det kunne godt være, at vi blev sygt gode til at bo sammen på den planet efter eller nu her efter 29. december. At der sker noget, folk ligesom bare forstår noget og kosmos eller andet. Noget med planeterne, der står anderledes, det bliver lækkert. Vi får warp drive. Warp drive, ja. Det bliver godt. Hej, og vi ses net. Hvis I har nogle ting, I gerne vil have mig til at svare på, så kan I bare skrive hernede, tror jeg. Og så kan I bare stille mig nogle spørgsmål, og så svarer jeg på dem, så godt jeg kan.